Hej YouTube, i dag vil jeg gerne lave en hurtig YouTube-video om en Minecraft-bane, jeg har lavet. Den er ikke så lang, men den har været lidt svær at bygge. Det her er det 4. dag, jeg spiller den. Og ja, det derovre, det skulle så forestille at være en vandrutsjebane, men der kan jeg så ikke finde ud af, hvordan man får på båden til at gå op i. Den her bane hedder Carways, og ja. Undskyld, hvis min YouTube-video lægger lidt, og hvis der er lidt støj i min baggrund, men det håber jeg ikke, der er. Ej, for helvede, så hopper jeg lige ud. Måske kunne det være smart, hvis jeg lige starter med at fjerne det der. Kom ud. Jeg er nødt til at gå. Nå, YouTube, så hopper jeg lige over. Nej! Pisse lort. Yes, sådan der. Ja, så som I kan se, der står der sub mig, altså subscribe. Og her bygger jeg den lige færdig, sådan det er, at jorden den går i stykker under mig. Nå, og YouTube, husk at subscribe min storebror, Player Minecraft Beta. Men det kan være, at han stopper kanalen. Det har han nemlig sagt i en af sine YouTube-videoer. Og ja, jeg håber, han vil give den til en af sine venner. Eller sådan noget, sådan det er, at de kan få glæde af den, fordi det gider han vil ikke have den. Så han hedder lige nu, hvad hedder han nu? Han hedder randomgameplays.dk. Ham skal jeg også like eller subscribe, det bestemmer jeg selv. Men I skal lige se, hvordan den her fungerer. Og så jo, yes, det hele. Det er første gang, jeg har gjort det, hvor det er, at det hele faldt ned. Så ja, det er det heldige. Vi ses YouTube, hej hej.